I undrer jer måske over, hvorfor jeg står her. Jeg står faktisk i det, der bliver den kommende kulturhave på Bredgade 1 her ved Hårlev Bibliotek. Vi havde et vidunderligt kick-off-arrangement i lørdags, hvor blandt andet Frank Eriksen kiggede forbi for at hjælpe os med at blive klogere på blandt andet natur og biodiversitet og mange andre ting. Så I skal glæde jer. Der kommer mere til næste år. Den her have omkring biblioteket skal være lidt vildere, så det skal jeg jo prøve at komme, tænker jeg, med nogle gode argumenter for, hvorfor det er en god idé. Det her viser jo ligesom, at der er en anden vej, også i det små, og det tænker jeg er det vigtige med netop sådan et initiativ her, så det virker super godt. I forhold til at få Frank Eriksen på besøg i dag, det handlede jo om at prøve at få formidlet det, så nogle flere kan få øjnene op for, hvad man kan gøre. Enten i hele sin have, eller også bare et stykke af sin have. Altså, der er det deciderede naturfjendske havesyn. Det tænker jeg ikke, at der er nogen grund til at formidle. Men der er jo også... og så er der det der sådan helt forvildede havesyn, hvor man bare sætter en lænestol her, og så beslutter man sig for at vente med at se, hvad der vil komme. Hvis du tog den der lænestol og gjorde det der, så vil du få ret mange farver. Fordi din græsplæne består af utrolig meget andet end græs. Er det hårde høver, de her? Det tror jeg, ja. Og så er der jo hvidkløver, og der er jo vejbred i forskellige afskygninger. Det er sjovt at se, hvordan hans vinkel er på tingene. Vi kommer jo til at passe området fremover også, så vi er jo med over dialogen og glæder os til at se, hvad der bliver fundet på. Jeg er ved at tegne, hvordan haven rundt om her den skal se ud. Det er et børnebibliotek, og vi er ved at tænke på området rundt om. Der er blevet sagt, et vandhul kunne være ret spændende, og det tror jeg også bundrørende vil være enig i. Jeg synes, det er så dejligt, at der også sker noget her på Stævn, hvor jeg jo bor sådan lidt mere lokalt. Det synes jeg er mega spændende. Ja, og ligesom inddrage borgerne for dem med, tror jeg også gør, at folk er mere villige til ligesom, at gøre noget mod en grøn omstilling. Her i dag der præsenterer jeg først og fremmest skraldebasket, hvor vi finder skrald, og så laver vi en kasteøvelse, hvor vi ser, om det kan lykkes med at simpelthen få affaldet ned i det rigtige rum. Det er jo en kæmpe stor mulighed for at komme ud og snakke om affald direkte og ikke altid ud igennem telefonrøret. Jeg har taget nogle skraldefond med, som jeg er ude at finde i torsdags. Det finder jeg i supermarkedernes container eller skraldespande. Jeg tror, en tredjedel af det mad, der produceres i verden, bliver spist. Resten det bliver simpelthen kasseret. Det er et ret stort problem. Ungtidens Stævns, det er et sted, hvor unge i hele Stævns kan komme her og sådan have et fællesskab med andre unge. Det kan man mangle, og det kan give rigtig meget, hvis man har sådan et fællesskab. Jeg snakker mere om klimaet her også. Så kommer, punderøven også, det bliver fedt. Og det er så spændende at være sådan tværfagligt, være sammen med nogle andre også. Og vi kan bidrage med det, vi kan for os at blive synlige på den måde. Bananer er der jo sæson for hele år, kan man sige. Men det er nærmest madaffald, vi tænker på i den forbindelse, så de er bagt med bananskrald i. Når man ligesom spørger folk, om ikke de synes, det kunne være en god idé at gøre noget for naturen. Fordi, altså, uden at afsløre det hele, så kan jeg godt sige, at svaret er ikke sådan entydigt ja. Det synes folk ikke nødvendigvis bare er en god idé. Der er mange spekulationer, mange bekymringer, og det tænker jeg også, der vil være her. Det vil være mærkeligt andet. Men der er et stort stykke oplysningsarbejde stadigvæk.